kvart over 10. Jeg mødte kl. 14. Jeg vil sige, at jeg har ramt muren, fordi jeg kan ikke mere. Jeg har kørt ned nu. I den her uge med den her weekend, og det har været super fedt. Og kæft, jeg har kørt i gulvet der. Færdig. Jeg er smagt. Jeg er fuldstændig tømt for kalorier og alt. Jeg har spist minimalt, arbejdet maks. Det er et hårdt stunt, og det skal ikke være sådan der næste gang, så kan man det ikke. Det er det med organiseringen der, det skal være i skabet, og næste gang, så er det i skabet. Det kan vi bare ikke i år. Hør nu her. Vi kan skrotte dem nu, fordi jeg har sagt til alle. Dem der personligt har jeg sagt det til. Dem personligt har jeg sagt det til. Hvis ikke klokken 7 mandag morgen, så er de væk. Og så... Men de vil jo ikke noget i virkeligheden. De har ingen sted at stille dem. Jeg siger bare op i kassen. Goodbye, Ruth. Desværre. Bedre end sidste år, vil jeg sige. Og især også, fordi vi havde en større produktion, og sidste år tog det også 14 dage at komme ud, tror jeg. Og nu har vi gjort det på et døgn, så jeg er rigtig glad, faktisk. Men endnu mere, altså, jeg kan ikke få nok rengøring og nok postproduktion. Det skal virkelig budgetteres og prioriteres, for man gider bare ikke. Altså, når klokken er 2 søndag, så er vi hjem. Jeg har ikke lyst til at sidde her i morgen. Det var meget hyggeligt, men...
er ingen tvivl om, at det er den mest effektive og lærerige skole, man kan tage. Her at gøre sådan noget her. De pigerne fra nogle af vores praktikanter var sådan... Inden jeg følte, at jeg kiggede mig selv i spejlet, sagde hun i går, og fik et chok, fordi jeg følte pludselig, at jeg var blevet voksen. Jeg følte, at hun følte, at trailerparken havde gjort hende voksen. Det var altså, fordi hun havde så meget ansvar, og hun skulle lære. Det var Eva, hende, der er ansvarlig for de frivillige. Hun har haft så meget ansvar, hun har kørt det her. Hun sagde, at hun har lært sig selv. Altså så meget om kommunikationen og om at træde karakter og være leder. Det var fint. Hvad er status på weekenden? Det ved vi ikke endnu. Altså hvis vi tænker, altså, jo, at det har været helt... Vibe-mæssigt og kærlighedsmæssigt har det været fuldstændig peak, altså i rødt hele tiden. Ja. Ej, altså slet ikke engang noget, men det står hoppe bare i rødt. Eller grønt, eller det gør det? Nej, det gør bare grønt, orange, rød, og vi er bare i rødt.